Jeg blev spurgt, hvad er forskellen imellem en mineralsolcreme og en kemisk solcreme? Og de kemiske solcremer, det er det, du kan købe 99% af alle butikker i Danmark. Og forskellen mellem de to produkter er sådan meget begrænset. En mineralsolcreme med faktor 50 beskytter lige så godt som en kemisk solcreme med faktor 50. Den store forskel er jo, hvad for nogle ingredienser er det, man bruger. Og jeg har valgt at bruge naturlige ingredienser, 10 af dem. Blandt andet shea-smør og olivenolie for at få produktet til at føles lækkert og nemt at smøre ud. Og så bruger man så zinkoxiden til at absorbere de her skadelige UVA- og UVB-stråler. Med de kemiske solcremer har du typisk 20-30 forskellige ingredienser i, da du skal bruge støtteingredienser til de her kemiske solfiltre, og mange gange så kommer du så en masse andet i for os produktet til at føles lækkert. Så i den sidste ende er det jo meget sådan en temposag. Jeg kan godt lide, at jeg ved, hvad der er i, og hvorfor det er i, og andre har et andet forhold til produkter. Men hvis du synes, det lyder spændende, så kan du besøge hjemmesiden og læse mere om, hvad det er for et produkt, som J. Confettis mineralske solcreme er. Kan du have en god dag. Hej!